Dunque, ja, aber dann würde ich nur ganz sehen, das war's. Ja, dann denke ich mir. Na, okay. Und dem hvad bliver det store spørgsmål for jer i aften? Jamen, vi forhandler stadigvæk om elementer og beløb på de forskellige elementer. Og vi kæmper selvfølgelig for de dagsordner, som vi har haft med. Vi har blandt andet talt om grundskylden, som ikke skulle stige. Vi har talt om bilerne, som skulle være billigere. Vi har talt om, at det skulle være nemmere for folk at sende deres børn på friskole og privatskole, hvis de ønsker det. Vi har også talt om nogle erhvervsskattelettelser, og det er fortsat det, som vi arbejder for at få igennem. Noget af det, som har været diskuteret her i Finansministeriet i dag, har været politiet. Hvor meget tror du, det kommer til at fylde ind med bordet i aften? Det ved jeg ikke endnu. Der er jo politiforhandlinger igen i morgen i den store kreds. Det her er de blå partier, så jeg er ikke helt klar over, hvor meget der skal tales om det her. Men tror du, at hvis I blå partier kan blive enige om en ramme for et politiforlig, at så det kan ligesom gøre det nemmere at nå et forlig på politiområdet? Ja, så tror jeg, det bliver nemmere, fordi så er der jo trods alt et flertal i Folketinget, som er enige om noget. Så det er rigtigt, så bliver det nemmere. Hvor lang tid tror du, I skal tale jer? Det kan jeg ikke vide, og jeg ved det helt oprigtigt ikke. Tusind tak.